Ja, velkommen her til ekstrarunden i Vogternes Råd, hvor vi taler lidt videre med den hemmelige gæst, som denne gang er Majse Nord og hendes hund Karl. Velkommen, Karl. Og vi vil gerne besvare spørgsmål fra publikum, hvis de har nogen. Jeg ved ikke, er der nogen, der vil spørge om noget? Så nu. Ja? Jeg vil høre, Majse, om har du din hund med på arbejde? Hmm? Det har jeg haft nogle gange i gamle dage, men altså, det viser sig, at ingen får arbejdet. Nej, det er godt. Jeg får ikke arbejdet, og på et tidspunkt, jeg arbejdede et sted, hvor der var nogle frække grafikerdrenge, der begyndte at sende sedler til hinanden. Så satte de sedler i Karls halsbånd og stod fede nar og sådan noget, og sendte dem over til hinanden. Og sådan noget. Så han piskede rundt der. Ej, var bare lidt. Men ja, sjovt egentlig. Ja, det var sådan, han var et brevdue for en dag. Men er han så alene hjemme? Ja. Okay. Det er han. Altså, jeg har det sådan, nu har jeg også 3 børn, men jeg vil aldrig kunne overskue både skulle tage mig af en lille hund og mine børn. Og hvis jeg ligesom skal vælge, så bliver trods alt børnene. Men altså, det er jo også meningen, når man får en hund, så lover alle børn jo, at de vil gå med den. Ja, det gør de, men det gør de ikke. Og det skal man bare vide, at det gør de ikke. Det er bare noget, de siger, og det varer 3 måneder, så gider de ikke. Så gider de ikke det. Så man skal vide, når man er sådan. Ja, det skal man vide fra starten. Det er glas og fødder. Ane? Altså, der sker jo det, der var lige en lille observation. Der sker det, når der kommer en hund ind, at man tør næsten ikke være lyseslukker, vel? Eller du ved, der bliver sådan en, nu er den nuttet, og nu er jeg sådan en sur en, der siger nogle sure ting lige om lidt, ikke? Ja. Men så tænker jeg, det må hellere arbejde imod, ikke? Mm. Fordi tidligere, der sagde Ulla, at man faktisk ikke kunne være imod dyr. Altså, når folk havde det godt med dem, så kunne man ligesom ikke sige andet. Mm. Men det kan man jo godt. Altså, alle mulige andre ressourceforbrug i vores samfund diskuterer vi jo. Mm. Altså, så det er jo, man kan jo endda også have sådan nogle mere sådan nogle civilisationskritiske briller på, i forhold til, at vi har, jo rigere vi bliver, jo mere bruger vi bare større og større del af vores BNP på husdyr, jo når, hvad ved jeg, folk er fattige. Eller, altså, der er jo masser af måder, man ville kunne have kritiske tilgange til en. Men nu sagde jeg så sådan set heller ikke, at man ikke kunne have noget imod dyr. Det eneste, jeg sagde bare, det er, at det ikke altid dårligt, at, hvad skal man sige, at folk ligesom. Det er nemt at gøre grin med folk, der er hunde. Der bliver tit gjort grin med, ikke? Synes, ja, men lige indtil man selv får en hund, eller er i lokale med en hund, så bliver man sådan en reptilhjerne. Ja, jeg har lige fået det sindssygt godt. Jeg kan slet ikke huske, hvorfor jeg havde det dårligt. Jeg synes, det er så nemt, ligesom bare altid at fyre den her af med, at det er bare, vi har bare brug for det nære, og det er der ikke nogen, der kan være uenig i, at det er journalistikkens forfald osv. Jeg synes bare, man er nødt til også at gøre fænomenet retfærdighed ved at se på, hvad er det for en funktion, hunden opfylder for folk i deres moderne liv, og især det moderne parforhold og i den moderne familie, hvor det er følelserne, der holder sammen på lortet. Og der har hunden en vigtig rolle at spille som det her medium, der følelsesmæssigt bringer folk sammen. Hvis ikke man ligesom også har den dimension med, så er det klart, at så er det meget let at ligesom sige, hvorfor fokuserer vi ikke på noget vigtigere, på Irak og på Yemen osv.? Nej, og så videre. Men det var egentlig ikke det, jeg mente. Jeg mener bare, vi har jo masser af moralske diskussioner om, når vi holder dyr for at spise dem. Men vi har ingen moralske diskussioner knyttet til, når vi holder dyr for at få omsorg af dem. Mm. Det er fuldstændig modsat af, når vi snakker om mennesker, så synes vi, det aller værste, man kan have slaver til, det er at passe ens børn eller have sex med en. Men altså, når man, det er jo omsorgsfag, der i virkeligheden presser os mest, når man udnytter mennesker til omsorg. Ikke? Mm. Altså, det er jo ikke fordi, man ikke kunne have moralske eller ressourcemæssige diskussioner knyttet til kæledyr, men det har vi bare. Eller, altså, hvad tænker du, Maja? Altså, forleden der mødte jeg en ældre mand, som var ude at gå med sin hund og sin ven, som også havde en hund, og så fortalte han, at hans kone var død for nylig. Men de har så det her, de går tur med deres hunde hver dag, de her 2 ældre herrer. Det kan jeg altså ikke se noget galt i. Tværtimod, jeg tænker, altså, man har jo et fællesskab pludselig med nogle andre mennesker. Jeg synes også nogle gange, at det går for vidt, fordi så deler folk sådan nogle sider på nettet, hvor man skal se et eller andet med en nuttet valp, der skvatter i et badekar eller et eller andet. Det gider jeg ikke at se på. Men hvad med det der valpekulder på DR1, som vi har diskuteret her? Synes du, fordi der er jo mange, der synes, det er fuldstændig sindssygt, at man kan have en serie på DR1, som behandler hunden så seriøst, som om det er et lille barn, der kommer ind i familien. Altså, der er jo ret mange, der sådan, er hurtige til at sige, at det er simpelthen et udtryk for en eller anden form for fuldstændig åndelig fattigdom. Hvad siger du til det? Jamen, det vil jeg egentlig også sige, er lidt fjollet. Altså, jeg vil ikke se sådan noget. Det har hund, fordi det er hyggeligt, og man går tur i skoven, og man har en god kammerat. Og han er jo en guttermand. Hvis der er nogen i familien, der græder, så sætter han sig, og så bliver han der til de holdt op med at græde. Ja. Og det er da meget hyggeligt. Ja. Undskyld, nu får du den grimme mening. Er jo bare sådan et reality-check, ikke? Folk tripper på hunden, altså. Det er jo det, vi gør. Altså, vi tripper på den. Han er jo klogere end alle os andre til sammen her i lokalet, ikke? Er det? Det er han jo, for prøv lige at se, han styrer fuldstændig alle vores hjerne. Bare han er glad, så har jeg det godt. Og sådan. Men jeg tror, vi siger tak til ekstrarunden, tak til Majse og Karl endnu en gang, og tak til jer alle sammen.